I dag snakker vi med Jens, der er seniorrådgiver inde på Københavns Universitet og specialiserer sig inden for landbrug. Udover det er han også formand for Gammel Roskilde Biavlerforening. Vi kommer til at snakke med Jens om, hvordan bierne har en påvirkning på den danske natur, og hvad vi som danske borgere kan gøre for at redde bierne. Nå, men i hvert fald til at starte med vil vi høre, hvad vil der ske i Danmark, hvis alle bierne forsvandt i morgen? Altså, nu er det jo den hypotetiske spørgsmål, at de forsvinder jo ikke. Altså, alle vores blomster, alt hvad der blomster i naturen og hjemme i haverne og sådan noget, ikke, det skal jo bestøves af et eller andet. Og i løbet af et år i hvert fald, eller to, så vil vi opleve, at der er en enorm omvæltning i hvad vi har af blomster. At der er noget som helst, der blomster ude i skoven og i grøftekanterne og så videre. Men ellers sådan er meget tæt på os, ikke? Så er det sådan noget med, at jordbærne ikke bliver bestøvet ordentligt. Men der er i hvert fald en hel masse, tager for givet noget, der afhænger af, at der sker en fornuftig forstøvning. Bierne så er altså for langt mere, end vi lige tænker over. Men for Jens handler det også om fascinationen ved selve bierne. Jeg synes, det er sjovt at passe dem og lære at forstå deres biologi. Men det er blevet ret fascineret af. Det var en min kone, der fik mig lukket med i biavlen, ikke? Og det var, fordi vi netop skulle have ordentlig bestøvning af frugttræerne hjemme i haven. Ja. Og så følger der en masse spændende med at lave en god honning og lave mjøde og lave nogle gode kager med brug af honning. Vil det så være en god idé for den almene dansker at have en bikoloni i deres have? Ja, det kunne jeg jo synes med. Honningbierne, de trækker jo så med op til 3 kilometer. Så bare der er et par biavler i en mindre by, så skal de nok klare bestøvningen af naboernes frugttræer også. Antallet og tætheden af honningbier i Danmark er blandt det laveste i hele EU. Kunne en mulighed eventuelt være, at vi indfører flere fælles bisteder i byområderne for at være med til at befrugte naturen? Ja, det kunne jeg jo synes, men det vil jo ikke hjælpe på de vilde bier. Så er honningbierne, det er jo kun en promille af de mange forskellige bier, der er i Danmark. Der findes knap 300 arter af bier i Danmark, hvor honningbien kun er én art. En bifamilie består typisk af 30.000 til 50.000 arbejderbier. Over 80% af alle vilde bier i Danmark er jordboende. Deres underjordiske reder er truet af voldsom og intens regn, som skybrud, der følger med varmere sommer. De vigtige trusler af bierne generelt er tab af naturlige levesteder, mangel på redesteder og blomster samt brugen af pesticider. I Danmark vurderer ca. 8% af vildbier for at være uddøde, og resten er truet. Men hvad kan vi som borgere i Danmark gøre for at redde bierne? Altså ungdom i brugt insektmiddel og sådan noget, ikke? Og der er jo også efterhånden store begrænsninger på, hvad man bruger den slags. Ikke? Med hensyn til de vilde bier, ikke? Jamen, der er det at give dem, have kvægsbunker og have noget jord, der er uddækket, hvor de kan have uler, ikke også? Og det er jo ikke alt jord, der er egnet til det, men de steder, hvor man kan se, at man laver huller ned og så videre, lad dem der for helvede lad dem være. Det kræver jo så også, at man stoler på, at man ikke kommer i konflikt med dem, ikke? Og så kan man være uheldig at træde på dem, og så stikker de. Men ellers så er de jo fredelige. Og det er det gode ved bier. Altså, der er jo ikke nogen af dem, der er interesseret i at stikke os. Altså, de skal gøre alt for at undgå det. Tusind tak til dig, Jens, for at give os et dybere indblik i biernes utrolige verden, og for at forklare os, hvor essentielt det er for vores danske natur. Som vi har hørt, er bierne, både honningbierne og de vilde bier, op mod store udfordringer, hvad enten det er skybrud eller mangel på levesteder. Men heldigvis kan vi alle bidrage, lige fra at undgå pesticider til at lade kvægsbunker og bare jord ligge i haven, hvor de vilde bier kan skabe deres reder. Det handler om at give plads og lade naturen være i fred. Du kan lære mere om bierne og hvad vi kan gøre i vores video En Verden uden bier på YouTube. Tak fordi I lyttede med. Vi håber, at du næste gang du ser en bi vil stoppe og tænke over, hvilket lille fredeligt mirakel du står overfor.